Godt. Så er vi samlet. Så er vi alle blevet hastighedskaldt til slottet uden nogen forklaring? Jeps, jeg elsker bare en god gådefuld hidkaldelse. Hvad drejer det sig om? Tror jeg, der er bedst? Hey, hvorfor løber vi? Fordi der kan være noget galt. En pony er blevet ond. Endnu et ondskabsfuldt væsen er vendt tilbage. Er du nu ikke bare en smule paranoid? Hvorfor vil prinsesserne ellers sende os en hastebesked? God pointe. De vil vel ikke bekymre os unødigt. Og jeg elsker, når vi løber så hurtigt, at husene flyder helt ud. Fang mig! Piger, tusind tak, fordi I kom. Hvad er der galt? Kan vi gøre noget? Nu skal I høre. Der er ikke noget galt. Alt er perfekt. Har I bedt os om at komme herhen, bare for at fortælle os det? Med al mulig respekt, deres majestæter, så skal I måske igennem jeres hastighedskaldelser til situationer, hvor det, haster. Altså, der er faktisk en grund. Equestria befinder sig i den længste periode med harmoni, vi har oplevet i mange år. Og det er takket være dig, Twilight. Og dine venner selvfølgelig. Hvem? Os? Det var på tide, at I lagde mærke til det. Mange tak. På grund af jeres indsats har der været meget mindre for os at lave. Så, efter mange overvejelser, har min søster og jeg besluttet, at det er på tide, at vi trækker os tilbage. Sidste nyt. De kongelige prinsesser trækker sig tilbage. Jeg har så mange spørgsmål. Hvem tager over? Hvem skal styre Equestria? Bliver det en høj, mørk fremmed? Eller bliver det kaosets herre? Klart. Tag det åbenlyse valg. My little pony, my little pony. Jeg vidste ikke, hvad venskaber kunne blive. Ikke før I delte jeres magi. Eventyrene eller leg. Et hjerte så smukt, som viser vej. Alle er søde. Det er flot, og med magi, der går det godt. I er hver og en rigtig god ven. My Little Pony. Venskab er ren magi. Trækker I jer tilbage? Kan prinsesser trække sig tilbage? Selvfølgelig kan vi det. Jeg glæder mig personligt til lidt fred og ro. Måske en tur til Silver Shoals. Og skal jeg overtage jeres plads? Med dine venners hjælp, selvfølgelig. Begyndelsen til enden. Første del. Der findes ikke en pony, der er mere værdig. Vi har fulgt din udvikling i årenes løb. Du har løst opgave efter opgave. Udfordring på udfordring. Modgang i hobetal. Ja, vi har forstået. Og du har altid sejret. Tak, men det betyder ikke, at vi er parate til at gøre det, I gør. Selvfølgelig er I det. Jeg ved godt, det er en stor mundfuld, men... Niks. Det giver god mening. Vi er fantastiske. Betyder det, at vi får jeres evner? Jeg vil kunne dukke op i alle ponyers drømme. Du kan da ikke være parat til at udfylde deres hestesko uden videre. Tja, hvis prinsesserne har tænkt sig at trække sig tilbage, er vi ikke noget dårligt valg. Vi vil altid kun Equestria det bedste. Det er en god pointe, som vi tager med i overvejelserne, når vi sætter os og diskuterer. Godt, jeg stemmer for. Vi skal selvfølgelig alle sammen have en helt ny garderobe. Og jeg vil virkelig gerne høre dine tanker om mankeplejer, når du har tid. Så længe vi bare har hinanden, er jeg sikker på, at vi kan klare det. Ja! Equestrias beskyttere på 3. 1, 2... Hvis I alle er med, så er jeg vel også. Equestrias beskyttere! Vi skal jo lige vende os til det. Men jeg regner med, at overdragelsen af magten vil ske over længere tid, så vi får... Vi skal bare bruge et par dage til at arrangere en lille ceremoni. Et par dage? Men det er lige om lidt. Burde der ikke være en uddannelse, der varer nogle uger? Nej, måneder. Nej, år. Alt det, du har været igennem i årenes løb, har været din uddannelse. Okay, men der må der være en bog eller en manual. Ja, jeg har den lige her. Hvordan man regerer Equestria. Hvad ved jeg om det, Ponysen? Den venskabsdagbog, du selv har skrevet, er en bedre manual end noget, vi kan give jer. Vi har den største tillid til dig. Og det håber vi bestemt, at du også selv har. Det er jeg fuldstændig sikker på, at hun har. Jeg tror overhovedet ikke, at jeg kan klare det her.
Det tænkte jeg også nok. Jeg var bare sarkastisk før. Hvad? Det hele er så forudsigeligt. Nu kommer den del, hvor I alle siger til lille Sparkle her, at det hele nok skal gå, men hun tror ikke på jer. Jeg behøver virkelig ikke være her til det her. Det er bare... Jeg ved godt, at jeg sagde ja, men så sagde de om et par dage, og der er stadig så meget, der skal på plads. Det hele sker så hurtigt. Jeg har vist brug for... Okay, jeg får det bedre. Når du har en plan. Wow, man skulle tro, at... Vidste du ville reagere sådan? Det gjorde vi. En klassisk Twilighter. Twilighter? Er jeg blevet til en handling? Det er altså ikke noget dårligt. Vi ved bare, at du har en proces. Første fase, der sker noget stort, og du bliver sådan, nej! Men så traver du, du skriver ned, bekymrer dig. Det er okay. Twilight, du bare. Vi skal nok være her for dig. I er alle sammen så rolige. Men det her er altså stort. Hvad skal vi gøre, hvis der sker noget alvorligt, og prinsesserne ikke hjælper os? Hvis du tænker over det, så kommer de stort set aldrig og hjælper. Og vi vinder altid alligevel. Som da Sombra næsten erobrede Crystal Empire, eller da Chrysalis forklædte sig som Cadence, eller da Tyrion kom tilbage og opslugte al magien, eller den anden gang Chrysalis kom tilbage, eller Cozy Glow og skolen. Har jeg glemt noget? Skikkeponien. Starlight, da hun var ond. Splid, da han var ond. Tæller Flimmer flamme med. Se, vi har næsten altid klaret det uden prinsessernes hjælp. Og det giver mening nu, fordi det var din oplæring, så du er klar til at tage deres plads. Og det virkede. Jeg mener, hvis man tænker over det, så har der ikke været en skurk, vi ikke har kunne besejre. En skønne dag. Bare vent. Så vil jeg besejre Twilight Sparkle og hendes venner. Og de skal få betalt for at stjæle mit kongerige. T-Rex? Lord T-Rex, om jeg må bede. Og hvad er der nu? Jeg vil bare sikre mig, at du kan se min bedste vennerstenskulptur derovre fra. Lord Tyrick. En skifting? Se, hun har forstået det. Chrysalis, skiftingernes dronning. Eller det bliver jeg da, når jeg bliver genindsat på min rette plads. Hvorfor har du hidkaldt mig? Hvad vil du? Wow! Du er store. Vi har ikke hentet dig. Jeg troede, du havde befriet os fra Tartarus. Tartarus? Hvem der end har befriet jer derfra, må have storslåede magiske evner. Kong Sombra, er du vendt tilbage? Hvorfor har du hentet os? Det har han ikke. Det var mig. I kan kalde mig Grogar. Den Grogar? Jeg troede, du var en legende. Jeg har hørt om dig. Hvem? Jeg kan forsikre jer om, at jeg skam findes i virkeligheden. Og I er bragt hertil som et led i min plan om at befri Equestria for Twilight Sparkle og hendes venner. En gang for alle. Jeg beklager virkelig meget, men navnet Grover siger mig slet ikke noget. Grogar! Jeg har været væk for længe, hvis mit navn ikke fylder sådan en lille pjev som dig med frygt. Måske vil en magtdemonstration være på sin plads. Grogar er ældgammel og meget mægtig. Det område, der skulle blive til Equestria, var slet og ret en samling gårde og enge, indtil han udråbte sig selv til kejser over alt, hvad han så. Jeg kan huske, at jeg har hørt historier om hans tyranni, da jeg var ung. Jeg har også hørt historier om Equestrias første kejser. Monstrenes fader.
Jeg skabte de mest modbydelige væsener og gav dem frie tøjler til at tage, hvad de ville have, og derefter tilintetgøre resten. Min regeringstid var en fantastisk epoke af mørke, gennemvædet af frygt i Equestria. Ha! Lige indtil Gusty den Store forviste dig. Det fjols troede, at hun kunne besejre mig ved at tage min klokke, men hun svækkede mig kun midlertidigt. Derek er meget gammel. Altså, du holder dig godt, men hvis han havde hørt om dig, da han var ung, så har vi altså ikke samme opfattelse af, hvad midlertidigt betyder. Stille! Jeg har samlet kræfter i flere årtusinder, været tålmodig, ventet på det rette øjeblik, hvor jeg kunne tage magten over Equestria. Og jeg har iagttaget jer. Jeg har set, hvordan I er blevet besejret på de mest ydmygende måder af 6 sølle ponyer. Og ved I, hvorfor de altid har besejret jer? Fordi de snyder. Fordi de er helt vildt irriterende heldige. Jeg er bare et barn, så... Det er fordi, de arbejder sammen. Hvor den ene er svag, har en anden sin styrke. Så når de står sammen, er de frygtindgydende stærke. Men vi vil bruge deres egen strategi til at besejre dem. Hvad er det, du foreslår? Jeg foreslår ingenting. Jeg befaler, at de slutter jer til mig, så vi i fællesskab kan gøre Equestria til vores. Jeg er ikke så meget til vores. Jeg vil kun have mit. Jeg vil generobre Crystal Empire på egen hånd, og jeg vil tilintetgøre alle, der lægger mig hindringer i vejen. Hvilken selvtillid. Fint. Forsøg at erobre dit rige tilbage. Jeg sender dig selv derhen. Hvis det lykkes, må du beholde det. Men når du fejler, så skal du underkaste dig mig. Og hvis jeg modsætter mig denne aftale, så sender jeg dig tilbage til det mørke, jeg hidkaldte dig fra. Fint. Men det er spild af tid. For jeg vil knuse dem, der trodser mig. Jeg vil besejre dem, der står i vejen for mig. Jeg vil anbefale, at resten af jer forbereder jer på et samarbejde. Ja, samarbejde lyder utrolig meget som at knytte venskaber, så... Der var I heldige, for det ved jeg nemlig alt om. Twilight, er du derinde? Jeg troede ikke, at der ville være nogen, når nu skolen har sommerferie. Så meget at gøre. Ikke nok tid. Nej, det har jeg gjort. Vent. Nej, jeg har ikke. Jeg har ikke tid. Hjælp! Hun går i selvsving. Vi er ved, min plan mangler en planstatet i et totalt Twilight-sammenbrud. Jeg er med. Twilight. Skrev jeg fjern overflødige huskesedler på min venskabsskole-huskeseddel eller min private huskeseddel? Twilight! Starlight! Godt, at du kom. Jeg er nødt til at tale med dig. Okay. Vent lidt. Jeg havde skrevet tal med Starlight på en af listerne. Jeg finder dem lige, så jeg kan strege det ud. Wow, du Twilighter da virkelig meget. Sagde du også Twilighter? Jamen, undskyld mig! Men det er altså første gang, jeg er blevet bedt om at styre et helt kongerige. Du har ret. Godt, hvad var det, du ville tale med mig om? Her er det. Jeg skrev det ned. Starlight, du er blevet til en af de stærkeste, klogeste, mest omsorgsfulde ponyer, jeg kender, og der er ingen andre, jeg vil overlade mit slot og venskabsskolen til. Så hvad siger du? Hvad? Vil du have, at jeg skal tage mig af slottet og lede skolen? Ja. Det kan jeg ikke. Jeg er ikke klar. Kan du huske, hvad der skete sidste gang, du gav mig kommandoen? Og nu siger du, at jeg skal styre skolen permanent. Hvad nu, hvis jeg ikke gør det rigtigt? Starlight, tag dig nu sammen. Du har løst hver eneste opgave, du har fået. Du kan gøre alt, hvad du beslutter dig for. Du har styr på det. Aha, og det har du sandelig også. Så du lige, hvad jeg gjorde der? Du sagde lige alt det, du selv har brug for at høre. Godt forsøgt. Men at lede en skole og lede et land er 2 meget forskellige ting. Og nu har jeg lige 7.432 ting, jeg skal klare, inden jeg bliver Equestrias nye regent. Det var virkelig godt forsøgt. Sombra er brudt ind på slottet. Skynd dig, Twilight. Vi har brug for dig. Har du Flurry Heart? Jeg troede, du havde hende.
slipper ikke afsted med det her. Der tror jeg, du tager fejl. Nu hvor jeg er i besiddelse af krystalhjertet, kan ingen forhindre mig i at tage magten i Crystal Empire. Knæl for Kong Sombra. Længe leve kongen. Tak fordi I kom så hurtigt. Det var så lidt. Men hvis du skal regere Equestria, skal du måske arbejde lidt med din hovskrift. Det ser ud som om, der står, Cadence har bedt om vores hjælp. Sombra er tilbage, og han vil erobre Crystal Empire. Det er præcis det, der står. Men hvordan er det muligt? Jeg troede, at krystalhjertet havde fordrevet ham ud i æteren. Jeg aner det ikke. Men han er tilbage, og det er op til os at redde Crystal Empire og min familie. Burde vi ikke sige det til Celestia og Luna? God idé. En af os burde virkelig give Equestrias sande regenter besked om, hvad der sker. Nej. Hvis vi skal regere i Equestria, så må vi kunne klare sådan noget her selv. Twilight. Betyder det, at du endelig har selvtillid nok til at bestige tronen på samme måde, som prinsesserne tror, du kan? Måske. Med mindre du da vil tage dig af Sombra for os. Nej. Du har fuldstændig ret. I må lære at tage jer de her ting uden hjælp. Hej. Det er helt fint at kunne klare tingene selv, men sidste gang besejrede vi Sombra med krystalhjertet. Hvad hvis han har fået fat i det? Hvordan skal vi så standse ham? Med harmoniens elementer. Med dem kan vi besejre hvem som helst. Selv Sombra. Nej. I havde ikke brug for elementerne sidst, I besejrede Sombra. Og hvis I bruger dem nu, er jeg ikke sikker på, at det tæller som at klare sådan noget selv. Min familie er i fare. Jeg løber ingen risici her. Hun har en pointe. Fint. Hvad er hans problem? Starlight, kan du blive her og tage dig af skolen? Jeg har styr på det. Det er lidt sødt, at du tror, det vil gøre en forskel. Måske kan jeg ikke, men de kan. Hjælpen er kommet! Hvordan kan jeg være overrasket, når jeg venter på at vise jer alle sammen jeres største frygt? Twilight. Det er meget skuffende. Equestria var i din varetægt, og du lod det gå til grunde. I kan lige så godt overgive jer. Intet kan besejre jeres egen frygt. Vi behøvede ikke at besejre den. Vi skulle bare se den i øjnene længe nok til at aflede dig. Det er lidt sødt, at du tror, at det vil gøre en forskel. Nok har I vundet slaget, men jeg vil vinde krigen! Ja! Vi tager bare lige totalt meget den fyr. Tak, Twilight. Det var sjovt! Og ret let. Er en magisk kamp at være? Var det lutter lavkage? Lavkage. Vi klarer det faktisk ret fint, uden hjælp. Betyder det? Jeg synes stadig ikke, at jeg er 100% klar. Men bliver jeg det? Hvis jeg kender dig, niks. Jeg har jer, venner. Og vi har elementerne. Og sammen har vi klaret alt. Det skal nok gå. Endnu en gang
Equestria i sikkerhed. Hvordan skal vi fejre det? Jeg stemmer på lavkage. Hvad sker der her? Jeg ved det ikke. Fortsættelse følger.